Hej og velkommen til min masterclass, som jeg har brugt lang tid på at lave og udvikle i det hele taget, så jeg er sindssygt glad for, at du vil se med her i dag. Og det jeg vil tale om, det er, hvordan sådan helt almindelige kvinder, som du og jeg, kommer til at tjene de her 5-10.000 kroner ekstra om måneden med en bestemt forretningsmodel. Og det er uden at være influencer eller skal ud og poste helt vildt omkring ens privatliv for eksempel. Og her har jeg skrevet 5-10.000, fordi det er sådan, det vil jeg nærmest sige, det er lavt sat, fordi at jeg vil heller ikke sige 30.000, men det er egentlig også muligt at komme ud og tjene for eksempel 30.000 og komme til at leve fuldtid af den her forretningsmodel. Jeg har i hvert fald selv et eksempel på en, der har sprunget ud i at blive selvstændig med det her. Så det er det, jeg vil tale om i dag, og jeg vil fremlægge min metode til, hvordan du også kan komme til at tjene de her 5-10.000 kroner ekstra om måneden, fordi det er altså helt almindelige kvinder, som du og jeg, som kan det. Så velkommen til, jeg er sindssygt glad for, at du lytter med i dag. Den metode, jeg vil dele med dig i dag, den har jeg rent faktisk brugt 2 år på at udvikle og teste og evaluere selv og justere, for det er sådan, at jeg er selv lært inden for det her, og derfor så har der været rigtig meget læring undervejs og mange do's and don'ts, og der har jeg altså brugt 2 år på at udvikle det, og det er det, jeg vil fremlægge for dig i dag. Men før vi går i gang, vil jeg bare lige sikre mig, at du har sat dig godt til rette derude, at du eksempelvis har fået lavet en god kop kaffe, eller en god kop varm kakao, eller hvad du nu godt lige kan lide at indtage. For eksempel kan det være, at du bare har sat dig godt til rette i sofaen, men det er altså, tænker jeg, rigtig vigtigt nu, når vi skal bruge lidt tid her den kommende tid, hvor jeg lige vil fortælle dig om min metode. Så vigtigt er, at du har sat dig godt til rette, og slå også gerne notifikationerne fra på telefonen og computeren, så du sidder helt uforstyrret og kan se og høre, hvad jeg vil sige til dig. Derudover så vil jeg også gerne klare med din notesbog, for jeg kan love dig, at jeg kommer til at fremlægge mine bedste guldkorn inden for den her forretningsmodel, så du selv kan gå herfra og starte op allerede i dag. Så det vil jeg bare lige sikre mig, at du gør, før vi går i gang. Inden vi også går i gang, så skal jeg altså også lige sikre mig, at du er det helt rette sted, altså så du ikke sidder og bruger og spilder din tid på at se det her, så vil jeg gerne lige sikre, at vi afgrænser lidt, hvem er publikum, er du en af dem, der det giver mening for at se det her. Så det vil jeg også lige sikre mig, at det giver mening for dig. Så kan du genkende dig selv i noget af det her, eller i nogle af de her billeder? Eksempelvis er du kvinden, der jonglerer med mange bolde dagligt, altså du har mange børn, eller et barn, eller hvad det nu måtte være, men du føler, at du har rigtig meget at se til i hverdagen, og det hele handler lidt om det her med at skulle være mor, og tage opvasken, som du kan se hernede, eller altså det her sådan klassiske hamsterhjul. Er du en af dem, der føler, du er i det? Eller er du en af dem, som føler, du er i et corporate job, altså i et 8-16 job, hvor du måske lidt kan nogle gange mangle følelsen af, at det giver mening for dig, eller formålet, og føler lidt, det er ikke så fleksibelt, eller du mangler lidt noget mening med det. Du møder op, og du er bare i det for at være i det, eller du er i det her hamsterhjul, fordi det er jo det, vi ligesom er i vores samfund, og det er jo også ganske fint, og man kan have det rigtig fint med det, men jeg vil bare lige sikre mig, om du kan se dig selv i et af de her billeder, eller flere måske. Det kan være, at du så til gengæld drømmer om mere af det her med at føle dig let igen, altså for eksempel hvis du er i hamsterhjulet, og du har rigtig mange bolde i luften til daglig, så kan du nogle gange måske føle, at det er lidt tungt at være i, og du føler ikke rigtigt, at du er dig, eller føler den her lethed omkring at være dig, og have fokus på dig selv og dine egne interesser. Altså er det noget, du drømmer om mere af? Eller er det noget, du drømmer om, for eksempel det her med at kunne tjene noget på en hobby, og gøre noget for dig, udelukkende for dig, og dyrke dine interesser igen, og også tjene lidt ekstra som sådan en sideting, som jo bare er en kæmpe bonus, uden at skulle ændre hele dit liv, altså samtidig med at du kører det her, for eksempel et fuldtidsjob, og har din faste hverdag, men du savner måske bare at have den her ekstra hobby, som er noget for dig udelukkende, at du ligesom dyrker og går ind i. Kunne det være noget, du drømmer mere af? Eller drømmer du om mere frihed og fleksibilitet i dit arbejdsliv, og det her med at kunne tage arbejdet med dig, hvorhen det nu måtte være, altså om hvis du skulle på en ferie, at du lige kan tage arbejdet med, eller du faktisk tager afsted til udlandet,
med formålet om at arbejde, men du så også lige kan nyde det bedre vejr, for eksempel. Altså, den her frihed og fleksibilitet, er det noget, du drømmer om mere af? Altså, føler du sidder for eksempel meget på, fysisk på arbejdspladsen, på din kontorstol, og mangler lidt at kunne få lidt mere frihed og fleksibilitet ind i din hverdag, og tage arbejdet med dig, hvorhen det nu måtte være? Er det noget, du drømmer om? Eller drømmer du om, det kan også være, at det er en kombination af noget af det her, jeg nævner i forhold til drømmene, men drømmer du om mere overskud og nærvær til at være sammen med dem, du ligesom elsker, og dem, du holder af? Altså mangler du at føle, du kan være mere på, og føler du mangler mere energi over for dem, fordi du måske mangler at lave noget af det, du rigtig godt kan lide at lave? Eller føler du, apropos det her med frihed og fleksibilitet, at du vil kunne få mere overskud og tid og nærvær, hvis du fik mere frihed og fleksibilitet til at være sammen med dine nærmeste? Er det noget, du drømmer om mere af? Fordi det jeg så prøver at sige, nu har jeg opridset både de her, hvad er det, du kunne drømme om, og hvad er det, du måske sidder lidt fast i. Men det jeg egentlig vil sige med det her, det er egentlig bare, at den her masterclass, den er altså for kvinder, som er trætte af det her hamsterhjul, og som godt kunne tænke sig at bryde lidt ud af det. Og det er også for kvinder, som godt kunne tænke sig at prøve at lege med det her med at blive deres egen chef og selvstændig, og prøve kræfter med det på sådan en hobbyplan, i hvert fald til en start. Og det er også for kvinder, som godt kunne tænke sig at bestemme deres egne arbejdstider, altså den her frihed og fleksibilitet, man kan få ved det. Og så er det også for kvinder, som gerne vil bruge mere tid på det, der betyder noget, altså mere nærhed og nærvær til de nærmeste for eksempel. Det er også for kvinder, som elsker at rejse, som netop godt kan lide det her med at kunne tage arbejdet med hen, hvor det lige måtte være. Og så er det også for kvinder, der godt kunne tænke sig økonomisk frihed på sigt med deres eget. Så det er en masterclass for dem, og hvis du føler, du tapper ind i en af dem her, eller flere af dem her, jamen så er du endt det helt rette sted, kan jeg fortælle dig. Omvendt, så er det ikke for kvinder, altså den her masterclass, jeg har i dag, det er altså ikke for kvinder, som gerne vil det her helt almindelige 8-16 job. Altså det skal siges, man kan jo både lave det her, som jeg fremlægger for dig i dag, og have sit 8-16, men det er måske ikke på sigt, hvis du kun vil det, jamen så er det måske ikke så meget noget for dig. Derudover så er det heller ikke for dig, hvis du ikke vil arbejde fra en computer, fordi det er udelukkende computerarbejde, og med en telefon, man skal filme osv., uden at rykke for meget. Du ved det måske allerede lidt selv, hvad det kommer til at handle om, men det er primært computerarbejde og en online virksomhed, det her det handler om. Og det er derudover heller ikke for dig, hvis du ikke vil udvikles, altså hvis ikke du vil udfordre dig selv og blive bedre og lære, så er det heller ikke for dig, hvis du ikke vil det. Og det er heller ikke for dig, hvis du ikke vil arbejde for at opnå din drømme og mere af det, du godt kunne tænke dig. Og hvis du ikke vil gøre noget for dig selv, så er det heller ikke noget for dig. Så det er jo sådan lige for at opridse, at hvis du tapper ind i en af dem her, så er det måske heller ikke den her masterclass, du skal se, og så kan det godt være, at du skal tappe ud allerede nu her. Men det var bare lige for at sætte scenen og sikre, at det er afgrænset godt og grundigt, hvem der bør se med, og hvem der ikke bør se med. Så jeg håber jo selvfølgelig, at du stadig ser med. Det skal jeg i hvert fald lige sige. Godt, så er vi klar til at gå i gang. Og jeg vil lige tale lidt først om, hvem jeg er. Fordi ja, det kan godt være, at du har fulgt med på min Instagram, men der får man måske ikke sådan en helt billede, og nu sidder jeg også og taler til dig, så nu kan jeg passende lige introducere mig selv, og jeg skal nok prøve at gøre det ultra kort, så vi kan komme til the good stuff. Jeg fulgte den klassiske vej igennem mit liv. Jeg skal lige sige, at jeg er 32 år. Jeg er jo stadig ung, så nu lyder det som om jeg er en olding. Det er jeg ikke. Jeg er 32 år, men jeg har altid fulgt den klassiske vej. Jeg har gået på gymnasie, handelsgymnasie, så gik jeg direkte fra gymnasiet til universitetet og havde altså ikke de her pauser og sabbatår og så videre. Så jeg gik altså bare direkte fra gymnasiet til universitetet, og for at det ikke skal være løgn, så holdt jeg ingen pauser heller mellem universitetet og fuldtidsjob, som jeg har været i. Jeg har været i flere fuldtidsjobs. Jeg har været i fuldtidsjobs i 7 år, inden jeg stoppede med det og ville være selvstændig. Men det jeg vil sige var egentlig bare det her, jeg fulgte den ultra klassiske vej, og jeg har været en mønsterelev for politikerne derude, for jeg har aldrig holdt nogen pauser, og det er ikke for at sidde og prale. Jeg kan nærmest tænke, hvorfor har jeg ikke gjort det, og det er også derfor, at nu kommer jeg faktisk ud og leve mit liv ved at kunne blive selvstændig og gøre meget mere af det, jeg egentlig er drevet af og har interesse for. Så det er bare lige for at sige til dig, at den klassiske vej, det har været meget mig.
Og sådan lige for at skitsere det, så Julie 25 år, jamen der blev jeg færdiguddannet altså i 18 fra universitetet og har en cand.merc med speciale i kommunikation, HR, ledelse, marketing. Og det var efter 25 års non-stop skolegang, at jeg blev færdiguddannet. Så der skulle man jo tro, at jeg var lidt træt, men jeg var bare vant til at køre i den her mølle, uden pauser og uden rejser og så videre, uden egentlig at leve mit liv ved nærmest... Jeg gjorde det jo selvfølgelig af en grund dengang, men det var bare meget, at jeg sad her på skolebænken, og det var det, der var mit formål. Så i oktober 18, altså efter jeg er færdiguddannet, der begyndte jeg faktisk, jeg startede mit første fuldtidsjob lige efter jeg blev færdig, og her i 18, der står jeg, altså i oktober 18, der står jeg også og underviser og vejleder studerende ude på Syddansk Universitet, og er faktisk forelæser i en 25-årig alder, og det er ikke for at prale igen, men jeg vil bare sige, det er alligevel noget, jeg er lidt stolt af, jeg gjorde, fordi det var fuldstændig grænseoverskridende. At stå der og være yngre end dem, jeg underviste, og være forelæser, det var ret vildt, og jeg blev virkelig bare kastet ud for løverne der. Det, der så sker mellem 18 og 24, er det så, det er, at jeg kæmper en kamp for at nå det næste step på karrierestigen. Altså jeg hunter bare for at blive et bedre specialkonsulent, eller blive det næste stilling hele tiden. Stillingsbetegnelsen var det vigtigste for mig, hvad det var for en titel, jeg havde, og jeg stussede ikke over det, jeg stillede ikke spørgsmålstegn ved det. Så altså, jeg var i god stilling, jeg havde godt ansvar, meget ansvar, og gjorde det også godt, og har altid gjort det godt i mine fuldtidsjobs, men det var meget det var hele tiden for at bekræfte mig selv i at være god nok, at jeg skulle have den næste stillingsbetegnelse. Så jeg var sindssygt afhængig af mine lederes anerkendelser hele tiden, og det var faktisk en kamp at være i, men jeg gjorde det jo bare, fordi jeg vidste jo ikke bedre. Det der så er sådan en øjenåbner og et spejl for mig, det er, at jeg møder min nuværende kæreste i 2023, og han er selvstændig. Og det jeg møder her, det er ligesom et spejl af, jeg bliver ligesom, han er selvstændig jo, så det her med at stifte bekendtskab med sig selv gennem hans øjne, det gjorde rigtig, rigtig meget for mig, i form af, at jeg lige pludselig begyndte at stille spørgsmålstegn ved, er det her, jeg skal? Hvad er formålet? Er jeg overhovedet glad? Trives jeg i det her? Og det gjorde jeg jo ikke, og det finder jeg jo først virkelig ud af, da jeg møder ham, og jeg bliver også vildt tiltrukket af hans måde at leve på som selvstændig. Og det der så gør, at jeg møder ham, det er, at jeg bliver lige pludselig modtagelig for andre muligheder, andre veje i livet. Og i 2023, september 2023, samme år som jeg møder min kæreste, jamen der stod jeg så på UKC for første gang i mit liv, og det er ikke der, hvor det er blevet et stort, populært fænomen i Danmark endnu. Nej, det er faktisk ret nyt i Danmark, det er jo et nyere koncept. Så det er meget i udlandet, jeg sidder og søger på det og bliver inspireret og finder ud af, hvordan jeg selv kan starte. Så jeg starter op der ved siden af mit fuldtidsjob og bliver egentlig bare ved med at køre på og lære en masse. Og her er det jo så også, jeg har udviklet min metode, som jeg vil fremlægge i dag til dig. Og vælger så i juli 2025 at gå fuldtid på mit eget, fordi jeg tænker, nu er jeg færdig med 8-16. Sindssygt grænseoverskridende, men jeg fortryder det ikke et sekund, for jeg ved, og jeg kan mærke helt ned i maven, at det er det, jeg skal. Og her sidder jeg så i dag, 32 år, og lærer også fra mig inden for den her forretningsmodel, altså OGC. Og jeg skal nok fortælle dig mere om, hvad det er for en størrelse. Så det var lidt om min rejse, men hvad kan vi sige opsummeret om min tidslinje, eller min rejse i det hele taget? Jamen det er, at jeg gjorde jo alt det rigtige i vores samfund, kan man sige. Som jeg nævnte tidligere, jeg var jo en mønsterelev for vores samfund og vores politikere. Men jeg spurgte aldrig rigtig mig selv, hvad formålet var, om der var en mening med det, hvad var den dybere mening med det her, og var jeg glad for det, jeg lavede? Og det jeg kan sige til det er fuldkommen nej, det var jeg ikke. Men det var først, da jeg mødte min kæreste, jeg blev ekstra opmærksom på det og kunne mærke, gud, hvor er jeg egentlig ikke glad med det, i det her, jeg laver. Hvor skal jeg bare prøve noget andet? Så jeg længtes efter en mening i mine jobs, eller det seneste fuldtidsjob, og der kunne jeg i hvert fald også mærke, at jeg var også bange for, hvad andre ville sige, hvis jeg begyndte at nævne det her, fordi det var jo bare lidt anderledes, at jeg ikke følte, at jeg havde det godt i det her fuldtidsjobs, eller det her seneste fuldtidsjob, jeg var i hvert fald. Og ja, det var ikke rigtig noget, jeg talte med nogen om, indtil jeg så mødte min kæreste. Og da jeg så begynder at støde på det her OGC, og begynder at lære det af mig selv, begynder at poste og skrive til brands,
jamen så skulle man tro, det gik godt, men det første lange stykke tid, der så jeg ikke resultater, og jeg gjorde jo alle de her don'ts, som jeg jo så også lærer i dag, at man ikke skal gøre, men det prøvede jeg jo af på egen krop, og det var så bare det, at jeg mødte de her udfordringer, der skete ikke så meget, jeg skrev til Brains, men jeg stoppede ikke, jeg blev altså bare ved, og jeg har også et indre drive i mig selv, som jo virkelig kommer mig til gode, eller hvad man siger her, så jeg blev bare ved og justere også på det, jeg gjorde, og prøve noget nyt, og testede det undervejs, og over tid så udviklede jeg så den her metode, som jeg vil fremlægge for dig, hvor jeg netop kunne se, at nu begyndte det at vinde, nu begyndte jeg at få resultater, nu begyndte Brains at svare mig, nu begyndte jeg faktisk at få nogle gode deals, og alt det her begyndte at vende for mig, fordi jeg jo netop sadlede om, når jeg mødte mine udfordringer, og blev bedre og bedre og bedre. Så det er også den metode, som jeg vil lære fra mig, og det er den, jeg lærer fra mig også i min forløb. Jeg er jo ikke bare creator i dag, jeg er også mentor, og det er det, jeg ligesom, jeg lærer fra mig. Og ved du hvad? Den gav også andre stærke resultater, så jeg den her metode, som jeg skulle ud og lære. Fordi en ting er, at man mærker det på egen krop, altså at de her resultater begynder at give noget, at man justerer og lære fra det, man ligesom har lavet tidligere. Men jeg kunne mærke, at lynhurtigt også, at det gav mening for andre, og andre også har oplevet stærke resultater. Jeg så netop, at udover at jeg selv kunne komme op og tjene de her gode penge på min forretningsmodel, jamen så jeg også, at dem, jeg lærte op, de tjente i snit de her 5-10.000 kroner ekstra om måneden ved hjælp af minitrin, og også gerne mere end 10.000 kroner, men jeg har lige sat den sådan inden for det her, for at være helt realistisk omkring, hvad man også kan lære ud fra minitrin. Men jeg kan jo så sige, at jeg er gået fuldtid, så du kan måske regne ud, at det også er højere beløb. Men det er også bare for, at jeg ikke bare sætter den for højt, og jeg er også en ydmyg person, så derfor siger vi de her 5-10.000 kroner ekstra om måneden. Og metoden, som jeg vil lære dig i dag, jamen det er inden for netop den her forretningsmodel UGC. Og måske du har hørt om begrebet, måske du ved en masse om det allerede, men bare lige for at sætte scenen her, så vil jeg lige forklare dig først, hvad UGC er for en størrelse. For UGC, det er User Generated Content på engelsk, og jeg bruger så bare den her betegnelse UGC i det daglige, men det er altså indhold, som er lavet af brugerne eller kunderne, i stedet for at det er virksomhederne selv, der laver reklamerne. Så det er altså ganske almindelige mennesker, som du og jeg, der går ud og promoverer virksomhedernes produkter, som virksomhederne så kan få lov at enten poste på deres egen sociale medier, på deres hjemmeside måske, eller som betalt annoncering via Meta, altså de her sponsorerede opslag, som du helt sikkert også ser en masse af i det daglige. Så det er UGC. Og vigtigt er også lige at skelne mellem UGC og influencer, fordi der er faktisk mange, der blander de her to begreber sammen, men de er altså vidt forskellige. Lad os lige tage influencerbegrebet. Influencerbegrebet, det er altså personer, altså influencer, det er personer med et personligt brand på de sociale medier, som har en engageret og en loyal målgruppe, som virksomhederne betaler for at få noget synlighed overfor, så de kan påvirke adfærd eller købsbeslutninger. Det vil altså sige, det er mennesker, som har en stor følgerbase, og ikke nok med, at de har en stor følgerbase, jamen så har de også en engageret følgerbase. Det er altså ikke nok som influencer at have mange følgere. I kender sikkert begrebet døde følgere, hvor man kan gå ud og følge en masse, og så følger nogen tilbage. Nej, det skal altså være nogle engagerede følgere, man har, fordi influencer, de lever jo netop af, at de kan sælge produkter gennem deres egne kanaler. Og man sælger jo ikke produkter gennem egne kanaler, hvis man ikke har en engageret, loyal målgruppe. Så det er sindssygt vigtigt, at man har det som influencer, og det tager altså også noget tid at bygge op, altså det her personlige brand, som man er afhængig af. UGC'ere derimod, det er personer, der producerer kreativt indhold, som virksomheder betaler for at kunne bruge det på deres egne eller andres kanaler. Det vil sige, UGC'ere, de skal ikke ud og poste de her reklamer, de nu laver for virksomhederne på egen profil. Det er rent faktisk virksomheden, der står for at poste den del. Så det er den primære forskel. Og den primære forskel, det er også, at UGC'ere, man er ikke afhængig af at have et personligt brand, som man har, eller som man er som influencer. Så det er den
store forskel mellem UGC og influencer. Så har jeg forklaret det, men nu vil jeg egentlig kaste mig over det og formidle min 4-trins-metode til betalte samarbejder. Og det er altså en helt enkelt trin-for-trin-metode, jeg har udviklet, som kan guide dig til at lande betalte samarbejder med brands. Så jeg håber, du er klar, og jeg håber også, du er klar med din notesbog og din blyant til at notere de her guldkorn, som jeg vil komme med nu her. Og jeg har altså fokuseret på at gøre min metode ultra simpel, sådan så alle kan gå ud og implementere den, efter de har set den her masterclass. Så derfor er det 4 trin, det er delt op i. Metoden består af 4 trin, og jeg uddyber dem i de næstkommende slides. Men overordnet set kan du se her på højre side af slidet, at der er de her 4 trin. Og trin 1, det er, at du skal ud og forstå brandets målgruppe. Trin 2, det er, at du skal øve dig med videoer og billeder. Trin 3, det er, at du skal bruge de her billeder og videoer, du har lavet, gjort skarpe, og du skal så sætte dem ind i din portefølje. Og trin 4, det er, at du så skal kende til reglerne på området, og derefter gå ud og pitche til brands. Så jeg vil uddybe alle trin her i de næste slides. Trin 1. Forstå brandets målgruppe. Hvad ligger der i det? Jamen, når du skal til at filme og lave nogle billeder for en virksomhed, så er det altså super vigtigt, at du tænker over, hvem er målgruppen for det her produkt eller den her ydelse. Så for eksempel, hvis det er et stylingsprodukt, altså hårstylingsprodukt, så vil det jo typisk være kvinden. Og jamen, hvad er det så? Hvem er målgruppen her? Det er kvinden, ja. Men hvem er det helt konkret, der skal bruge det her produkt? Er det kvinder, der er 25-40 år? Altså, hvem er det her produkt skal tale til? Derover så skal du tænke over, hvad deres største problem eller behov er. Så lad os sige, det er et hårstylingsprodukt, så kunne det være noget med, at man står op om morgenen, og ens hår det er pjusket, eller du ved, et eller andet, som målgruppen kan relatere til, som er et problem for dem, og som de rigtig godt kunne tænke sig at få løst. Så tænk over, hvad deres største problem er, men også hvad deres største behov så er derudfra. Når du også har tænkt over, hvem målgruppen er, hvad deres problemer og behov er, jamen så skal du tænke over, hvordan du bedst muligt kan fange deres opmærksomhed i dine reklamer eller på dine billeder. Så hvad er det, der får lige præcis den her målgruppe til at stoppe op, altså stop scrolling, og stoppe op og se din reklame og få lyst til at se den til ende, og selvfølgelig også få lyst til at købe for eksempel det her produkt. Så det vigtige er altså, når du skal til at filme og lave indhold til virksomheder, så er det altså virkelig at tænke over, hvem er det her til? Fordi du skal jo ikke ud og ramme Ole på 55, hvis det er et hårstylingsprodukt til kvinder i alderen 25-40 år. Så det er selvfølgelig vigtigt, at du taler til de her kvinder. Så tænk virkelig over, hvem din persona er herovre, og tal så til dem, når du formulerer dig både i din A-rolls, altså når du laver dit script til virksomheden, men også i dine visuals, altså dine B-rolls. Så målgruppen er vigtig. Kend deres ønsker, kend deres behov, kend deres problemer, kend også deres drømme, så du virkelig kan tappe ind i det, når du laver den her reklame. Kig også på brandets tone, deres stil og deres typiske kunder, så får du også et billede af, hvad målgruppen godt kan lide ud fra det. Og tænk altid i følelser og storytelling, når du skal formulere dine budskaber. Fordi folk de køber altså ikke bare ind på, at du fremlægger produktfeatures. Altså det her produkt er funktionelt, fordi det har den her vedligeholds et eller andet, du ved, faktabaseret. Nej, det er så vigtigt den dag i dag, at man gør det autentisk. Og hvordan gør du det? Det gør du via følelser og storytelling. Så fortæl om din egen oplevelse, fortæl om din egen transformationer med produktet, er sindssygt vigtigt for at fange målgruppen. Og så skal du bare tænke på, at det skal være nemt for modtageren, altså målgruppen, at tænke, wow, når de ser din video, så det er lige mig. Jeg bliver nødt til at se den her video til ende, og jeg bliver simpelthen også nødt til selvfølgelig lige at tjekke produktet ud på hjemmesiden, og så bliver jeg også lige nødt til at købe det. Så tænk over det, når du skal til at filme og lave og tage billeder for virksomheders målgrupper. Det er altid virksomhedernes målgrupper, du skal tænke på, når du skal lave dit content. Så det var trin 1. Jeg håber, det gav mening. Trin 2, det hopper vi videre til nu. Det er, at du selvfølgelig skal ud og øve dig med billeder og videoer. Fordi en ting er, at du jo tænker over målgruppen, men du skal selvfølgelig også kunne lave noget godt content. Og den måde, du bedst øver dig og laver
godt content, det er, at du prøver simpelthen, du kan starte derhjemme helt simpelt. Det er så fedt med den her forretningsmodel. Det kræver ikke noget som helst udstyr at komme i gang. Du starter egentlig bare med din smartphone, og så begynder du at vælge nogle yndlingsprodukter, du har derhjemme. Og så begynder du at filme og tage billeder af dem på forskellige måder, med forskellige vinkler, selvfølgelig er meget vigtigt. Men prøv også at teste forskellige formater, altså som jeg har skrevet her i punkt 2. Prøv at lave både noget voiceover, prøv at lave nogle produktshots, både nogle close-ups, nogle medium shots og noget livsstilsbilleder. Prøv at lave noget POV, altså point of view. Prøv at tage nogle gode billeder og lege med tekst, altså test forskellige formater. Det er sindssygt vigtigt, sådan så brands tænker, wow, hende der, hun kan altså noget forskelligt. Det er ikke bare et format, eller et bestemt billede, eller en bestemt vinkel, hun kan finde ud af at tage. Nej, hun kan altså favne bredt og lave noget forskelligt, og det synes vi er tiltrækkende. Derfor vil vi gerne kontakte dig. Øv også at have fokus på at få feedback. Meget vigtigt. Det er også noget, jeg bruger rigtig meget tid på i min forløb, det er at give helt konkret feedback til de mentees, jeg har både på deres billeder og videoer, og det er altså bare mega vigtigt at få feedback, fordi man kan virkelig stirre sig blind på sine egne billeder og videoer. Altid godt at få en second opinion på det, man har lavet, særligt når man er ny og øver sig. Og det du så skal, det er jo selvfølgelig, når du har lavet dit content og dine test billeder og test videoer, jamen så får du det ind i din portefølje. Og det leder mig til næste trin. Fordi trin 3, det er opbygge din portefølje. Og det jeg vil sige til dig, det er, at du skal tænke over følgende, når du skal opbygge din portefølje. Det er, at din opbygning, helt konkret strukturen i din portefølje, jamen den afhænger rigtig meget af, om du er ny, eller om du har haft nogle samarbejder. Fordi når du er ny, som du højst sandsynligt er, når du ser den her masterclass, det kan også være, at du er lidt øvet, men hvis du er ny, så det vigtige det er simpelthen, at du får de her testvideoer ind, for eksempel noget unboxing, eller de her forskellige formater, jeg talte om. Så lægger du dine testvideoer ind. Hvis du er erfaren og har haft nogle samarbejder med nogen, jamen, så lægger du selvfølgelig de eksempler ind fra tidligere samarbejder. Så opbygningen, den ændrer sig lidt alt efter, om du er nyere eller har noget erfaring allerede. Vigtigt er, at du gør din portefølje lækker visuelt. Prøv gerne også at gøre den enkel, at det ikke er for meget spragl. Altså, der vil jeg sige, jo mere simpelt, jo bedre. Særligt også, når man er ny, og måske ikke lige sådan har helt det der klare billede af, hvornår er det for meget, hvornår er det for lidt. Så hellere starte med noget simpelt indhold. Ha' en god struktur i din portefølje, og brug selvfølgelig gerne designredigeringsprogrammet Canva. Det er guld værd, Canva. Jeg laver ikke andet end at sidde dagligt inde i Canva. Så brug det her program til at lave din portefølje. Det er en klar anbefaling herfra. Og sidst men ikke mindst vil jeg tale om trin 4. Altså når du har øvet dig med dine billeder og videoer, du kender din målgruppe selvfølgelig for produktet, du øver dig med billeder og videoer og ved lige præcis, hvad du skal gøre her, fordi du kender målgruppen. Og derefter har du puttet alt det her ind i din portefølje. Det næste, du skal gøre, det er, at når du har din portefølje klar, så er det faktisk også dit vigtigste salgsredskab, kan man kalde det. Det er lige præcis det, du skal bruge, når du skal ud og pitche til brands. Men inden vi går i gang med at pitche til brandsene, så vil jeg lige fortælle ultra kort om de regler, der er på området. For der er rent faktisk nogle regler for, hvornår og hvordan man må opsøge virksomheder. Så det jeg lige vil sige til dig her, inden jeg nævner det her med pitching, jamen det er, at reglerne på området, jamen det er altså, at du skal være ops på, at du ikke bare må kontakte virksomheder med henblik på direkte salg uden virksomhedens accept. Så du skal faktisk bede om lov til at sende din pitch, for det skal være helt rigtigt. Og dit formål må ikke være direkte salg, du må ikke bare pushe på for at sælge. Det du godt må, det er, at du må gerne netværke. Så det er lige at vide den her grænse, eller den her balance i, hvornår må du opsøge, hvornår må du ikke. Men det kan du også læse om i markedsføringsloven. Du kan selvfølgelig også spørge mig, hvis der er noget. Men der er altså nogle regler på området, som jeg bare lige vil nævne for dig her til en start, så du ikke får fingrene klemmer, og du i hvert fald er oplyst omkring, at der er noget lovgivning. Godt, så det var bare lige for at opridse, at der selvfølgelig er nogle regler på det her område, vi skal være opmærksom på, og du kan læse mere om det i markedsføringsloven. Det, som din pitch så skal indeholde, når vi skal til at lave den skal først og fremmest indeholde en stærk emnelinje. Så altså en ting er, at vi skal lave en spot on god tekst, altså en god mailtekst, men det er altså også vigtigt, at du tænker over emnelinjen, når du sender en pitch til en virksomhed.
Og det skal du, fordi at brands, de selvfølgelig jo modtager rigtig mange mails dagligt. Så det er super vigtigt, at lige præcis din mail skiller sig ud. Og hvordan gør man bedst det? Jamen det gør man ved at lave en fangende emnelinje, for det er faktisk det første, de ser fra dig. Det er jo førstehåndsindtrykket. Så gør den specifik og konkret, og nævn brandet ved navn der. Nævn for eksempel et eller andet bestemt produkt, eller en eller anden bestemt kampagne, de har i gang. Gør et eller andet, så de får lyst til at trykke åben mail. Når du har lavet din fangende emnelinje, så skal du til at lave selve pitchen, altså din mailtekst. Og der er det vigtigt, at du starter med en kort og værdibaseret introduktion. Og der mener jeg virkelig kort. Altså jeg mener et par linjer her max. Det skal ikke være en roman om dig selv overhovedet. Det skal tværtimod, jo selvfølgelig, du nævner lige dit navn, hvem du er. Men det vigtige er, at du lynhurtigt går over og præsenterer, hvilken værdi du kan skabe for det her brand. Og her må du meget gerne gøre det helt konkret og sætte nogle data på. Når du begynder at have nogle samarbejder, så spørg også virksomheder efter noget performance data, så du kan bruge det som kvalitetsstempel også, når du skal ud og lave dine pitches til andre virksomheder. Så for eksempel, hvis du har opnået en engagement rate på 45% plus efter at de har set din UGC-reklame, så nævn det her i din værdibaserede introduktion. Gør det sådan konkret og specifikt, og sæt gerne nogle tal på. Det er meget vigtigt. Og når du er ny, så er det selvfølgelig noget andet og en anden opbygning, du har, men der er det også vigtigt, at du prøver at være så konkret og værdibaseret som overhovedet muligt. Derover så hopper vi videre, og når du har lavet din værdibaserede introduktion, jamen så skal du ud og fremlægge nogle konkrete idéer til content. Og her mener jeg ikke, at du skal fremlægge hele din idé. Det vigtige er, at du teaser idéer, fordi det kan rent faktisk være sådan, at hvis du fremlægger hele din idé, jamen så har du egentlig bare serveret det for et sølvfad for dem, og så kan de finde på bare at tage din idé uden at tage dig. Og vi vil jo rigtig gerne have, at de tager lige præcis dig til at lave de her content-idéer for dem. Så vigtigt er også, at du bliver konkret, når du fremlægger dine idéer, så det er sådan balancen i at ikke give for meget, men alligevel give lidt, og være specifik nok, så de forstår, okay, hun har altså virkelig nogle gode idéer til os. Så for eksempel, der er det oplagt at tænke i højtider, for eksempel, at hvis et Black Friday nærmer sig, eller juletiden nærmer sig, eller hvad det nu måtte være, så prøv at nævne det som en af dine konkrete idéer til X produkt, eller et bestemt produkt, de har. Når du så har teaset de her idéer, så skal du linke til din portefølje, og det er altså dit salgsredskab, eller det vigtigste, du kan vise frem til dem, altså som eksempler på, hvad du kan finde ud af, hvad for nogle kompetencer du har. Så der er det altid vigtigt, at du får linket til din portefølje. Og det er jo også ultra vigtigt, når du er ny, for det er jo også her, at dine testeksempler ligger inde, som virksomheden kan se. Når du så har linket til din portefølje, vigtigt er også, at du ikke sætter det kæmpe link ind, men når du kan lave sådan en klik her, og så her bliver markeret, hvor du kan klikke ind på den her, og så kommer linket op, så det ikke bliver sådan en kæmpe HTML eller adresse, der kommer frem. Det bliver også bare lidt uprofessionelt. Så husk også, at det bliver lækkert at se på e mailen visuelt. Og det sidste, du skal slutte af med i din pitch, det er en klar CTA, altså en call to action, hvor du leder op til for eksempel et møde. Og der er det altså også vigtigt, at du ikke fremlægger flere CTA'er. Du skal gøre det nemt for dem at sige ja, helt enkelt. Så det kunne for eksempel bare være, må jeg dele mine idéer med jer, eller skulle vi tale 15 minutter om de her idéer, kunne I have interesse i det? Så altså ultra kort og gøre det nemt at sige ja, det skal ikke være for komplekst, det skal være meget nemt for dem lige at sige, ja, det kunne vi godt lige tænke os. Så en klar CTA er meget vigtigt at have med. Det er der mange, der overser, men det er altså super vigtigt for at få virksomheden. Vi skal jo virkelig at handle, når de ser vores mail, og det skal være et spørgsmål også. Så det var i hvert fald det, jeg lige vil anbefale i forhold til, hvordan du opbygger den gode pitch. Så det var rent faktisk også min simple trin-for-trin metode med forstå først din målgruppe i trin 1. Bagefter begynder også at øve dig med billeder og videoer, når du ved, hvad målgruppen er. Opbyg så din portefølje og få din bedste content-eksempler ind der, så du kan vise det til brandsene, når du så bagefter skal begynde at pitche, og du selvfølgelig ved, at der er nogle regler på området, og du så kan begynde at pitche til brandsene. De her 4 trin, jamen det er de 4 trin til betalte samarbejder. Godt, og det fede ved den her forretningsmodel med UGC, det er, at den her metode, den er altså skalerbar. Og hvad vil det sige? Jamen det vil sige, at du kan for eksempel som ny UGC creator, så kan du starte med at få, lad os sige, 1000 kroner for en video. Men du kan altså over tid øge det her til 30.000 kroner for eksempel om måneden. Og man starter selvfølgelig i det små.
Det er klart, man er ny, og det tager tid at opbygge og skalere, men med tiden så kan man altså skrue op, og det gør du helt konkret ved at sammensætte pakker til virksomheder, hvor det er, de får flere videoer og billeder, men du får også en højere indtjening ind. Jo stærkere erfaring du får inden for UGC, jamen jo højere priser vil du også kunne tage, så det er også en måde at skalere det op på. Og derudover, sidst men ikke mindst, måden du tjener og skalerer din virksomhed på her inden for UGC, det er, at du får skabt noget stabilitet gennem faste samarbejder, som ligesom kan sikre dig, at du får den her faste indtjening månedligt, og den her økonomiske stabilitet i det hele taget. Så det her, det er altså en forretningsmodel, som ikke bare er en 1000 kroner hister her, eller vi enkelt samarbejder. Nej, det er altså noget, du kan sikre over tid ved at få længerevarende, stabile samarbejder gennem pakkepriser blandt andet. Så det er altså en skalerbar metode, eller skalerbar forretningsmodel, som jeg virkelig kan anbefale at starte ud med. Det, som du også lærer, når du starter med UGC, og når du har lært content creation i det hele taget, så har du faktisk også lært en af de aller vigtigste færdigheder online. Og hvad er det? Jamen det er, at du kan levere en serviceydelse til en virksomhed. Det er jo guld værd, fordi når du kan finde ud af at levere en serviceydelse til en virksomhed på den her måde, og have en online virksomhed, jamen så kan du faktisk udvide din BEX på sigt med alle mulige andre discipliner, så du kan også skalere op på den måde. Og det kunne være for eksempel ved influencer. Jeg anbefaler jo altid, at man kan starte ud med UGC, og man ikke starter ud med både UGC og influencer, fordi det kan være lidt for stor en mundfuld. Altså mange frygter lidt influencer-delen, fordi det er, man skal sætte sig meget ud på scenen, og man skal ud og poste en masse, man skal have en kæmpe følgerbase, der er også loyal og alt muligt, plus man skal lære UGC. Nej, jeg er helt overbevist om, at UGC er vejen frem og et godt sted at starte, fordi man kan ligesom prøve kræfter af med content creation, og prøve den her del af bag kulissen, og så for virksomheden. De poster det jo netop. Du skal ikke ud og poste på din egen profil. Men hvis du så får mod på det, og hvis du får mod på, og godt kan lide at stå og tale foran kameraet, eller filme det hele taget, alt det her, som er som social mediearbejde, kan man jo kalde det, jamen så kan du udvide din BEX til influencerdelen og bygge på her. Så der er en måde, at du kan skalere på, det er ved at proppe influencerdelen ovenpå. Du kan også udvide din virksomhed. Som sagt, du har lært mange gode skills inden for UGC, og lært dig rigtig mange gode ting her, med både, som du også kan få brug for inden for alle de her andre discipliner, som står på slidet. Men for eksempel Social Media Management, altså SMM, det er også noget, som mange udvider deres UGC-forretning til, fordi når du har lært at lave content creation for virksomheder, så kan du jo også lave det for dem på deres profiler og poste for dem, altså sidde og være deres social media manager for eksempel, og igen tage dit arbejde med, hvor end det nu måtte være. Så det kan du også udvide din virksomhed til. Du kan udvide din virksomhed til et decideret marketing agency, hvor du har flere forskellige discipliner eller ydelser, du kan give til virksomheder. Det kunne for eksempel være UGC og social media management, og du så har de her under dit marketing agency. Så kunne det også være mødebooking. Det er jo også meget populært, at man booker møder for virksomheder. Det er jo også en online virksomhed. Så det jeg vil sige med det, det er, at der er jo mange flere discipliner, skal det siges. Der er også e-mail marketing. Der er jo rigtig mange ydelser, man i princippet kan gå ud og tilbyde derude, som gør, at man kan have en online, fleksibel virksomhed med frihed. Og alle de her ting, jeg talte om i starten, man kunne drømme om. Men det er jo bare lige for at sige, at når du starter med UGC, så lærer du rigtig mange færdigheder, som du så kan bruge og udvide din egen lille virksomhed med på sigt. Så det er altså super skalerbart at starte op med det her. Men med UGC, så vil du udvikle dig til at blive en eftertragtet digital specialist, som jeg netop nævnte for dig, for du får så mange færdigheder ud af det her. Det er ikke bare at lave content creation. Du lærer også at forhandle med virksomheder, du lærer at prissætte dig selv, du lærer at lave fakturer. Du lærer alle de her ting, der er vigtige for at kunne skabe en god, succesfuld online forretning. Ja, godt. Og det er jo lige præcis det, jeg lærer ambitiøse kvinder med, trin for trin i dag. Altså at starte op med UGC og starte med at blive rigtig stærk inden for den her disciplin og nørde den fuldstændig og skabe rigtig gode resultater for virksomheder. Og så vælger kvinderne jo selv derfra, om de godt kunne tænke sig også at bygge på inden for de andre ydelser, som jeg også nævnte. Altså det her med
Det er en forretningsmodel, som er super skalerbar. Det er et rigtig godt sted at starte, hvis man gerne vil snuse til at være selvstændig og snuse til det at drive egen online virksomhed. Så det er det, jeg hjælper kvinder i dag med som UGC-mentor, også udover at jeg laver mit eget content. Jeg bruger så størstedelen af min tid på at være mentor i dag. Jeg vil ikke bruge tid på, skal det lige siges, i det her masterclass, at sidde og promovere de resultater, jeg har skabt for mentees. Jeg havde et klart formål, der var at bringe værdi for dig, og det håber jeg jo virkelig også, at du føler, at jeg har givet dig noget, og du tager noget konkret med herfra. Så jeg vil ikke bruge oceaner og tid nu her på at sidde og fremlægge alle mulige resultater, men jeg har lige taget et eksempel med, bare lige for at vise dig. Det er sådan, ja, helt konkret eksempel, og det håber jeg også er okay med dig. Men en af mine mentees skrev faktisk til mig sådan her efter bare en uge i et forløb med mig, at hun havde kunne sælge en video, hun faktisk allerede havde lavet på sin profil, altså fordi hun øvede sig for 2.500 kroner inklusiv moms. Og det er jo fuldstændig vanvittigt flot, også fordi hun skaber så hurtige resultater, og det er noget, hun allerede har lavet på sin profil, fordi hun havde postet det, altså de her testeksempler, som jeg også talte om tidligere. Så sindssygt flot resultat, og det er jo sådan nogle resultater, jeg får ind også dagligt, og jeg elsker jo, at mine mentees deler med mig, når de har oplevet nogle succeser, men også hvis de er i tvivl om noget, så er det jo der, jeg også kan hjælpe dem, og det elsker jeg. Jeg elsker begge dele, og det der med at rykke folk, det er virkelig noget, jeg er drevet af, at hjælpe dem og udvikle dem. Så jeg vil hoppe videre og ikke tale mere om alle mulige resultater, for det var ikke meningen, men nu tænker du måske sikkert efter, at jeg har fremlagt de her steps, de her trin, for at man kan komme ud og lande betale samarbejder, så tænker du måske sikkert det her, jeg kan da ikke finde ud af at lave content, jeg er ikke særlig kreativ, og hvordan skal jeg overhovedet stå og filme sådan en flot video, som jeg ser på de sociale medier, og at du får de her lidt usikre tanker. Og der vil jeg også bare sige, dem fik jeg også selv, inden jeg gik i gang. Jeg har aldrig betegnet mig selv som den der kreative type, som bare kan alle mulige fede vinkler og alle mulige vildt nice, altså på den måde kreativt. Så jeg har selv været i den her, kan jeg finde ud af det? Men der vil jeg altså bare lige sige til dig, både fordi jeg selv har været der, men også bare sådan et eksempel på det, jamen det er jo, at når vi skal lære at cykle, når vi er helt små, der tænker vi jo heller ikke, hvordan skal jeg nogensinde komme op på den cykel der uden støtteben, altså hvordan skal jeg nogensinde lære at køre rundt på de der 2 dæk, det er jo fuldstændig vanvittigt, hvordan gør jeg dog det? Men det lærte vi jo alligevel, selvom vi stod der og tænkte, wow, skal det være mig det der? Så det er også bare for at sige til dig, at det er jo noget, man lærer, det er jo noget, man udvikler med tiden. Og igen, mig selv, jeg var ikke den kreative nørd, men det er noget, jeg har tillært. Jeg har tillært mig det hele, ved simpelthen at øve mig en masse. Så det er det her med, at man skal jo nok lære det, selvom man tænker, det kan jeg da ikke finde ud af i starten. Eller også kunne det også være, at du tænker sådan her, jeg ved ikke, hvordan jeg overhovedet skulle have tid til det her. Altså hvis du er en, der har mange bolde i luften til daglig, og du har et fuldtidsjob, og du føler, du har rigtig, rigtig meget at se til. Det havde jeg jo også. Jeg var også i fuldtidsjob, da jeg startede. Men der er det jo igen ligesom med at vande blomster. Altså det er jo noget, man vander over tid, og så gror det. Så det er også bare vigtigt for at sige, det er jo ikke fordi, man skal kunne det på dag 1. Altså det vigtige er, at man sætter for eksempel, når du vander blomster, det kan være, at du har sat onsdag af til at vande blomster klokken 4. Jeg havde faktisk en tidligere kollega, som havde vandet blomster i kalenderen, og no offense, så får man det jo gjort. Så det vigtige, det jeg vil sige til dig, det er også bare med UGC. Det vigtige er jo, at du får etableret nogle faste vaner omkring det, og du får det sat ind i din kalender, at onsdag klokken 16 til 18, eller hvad det nu måtte være, hvornår det lige passer i forhold til din familie for eksempel, eller hvad du ellers skal, jamen der skal jeg sidde og nørde UGC. Så det vil jo også gro over tid, hvis man sætter det fast ind i kalenderen. Og der er jo ikke nogen, der siger, at man skal være god fra dag 1. Det er der jo ingen, der er. Man er jo ikke perfekt fra dag 1. Så det er simpelthen bare, det handler om at etablere vaner og faste rutiner omkring det, så kan man også få det til at gro, ligesom når man har vandet sin plante, og den bliver flottere og flottere over tid. Ja. Godt. Så er det også bare meget vigtigt for mig at pointere, at hvis du vil i gang med UGC, så skal du også være villig til at investere i dig selv, og villig til at lære og udvikle dig, og bare i det hele taget investere i dig selv og i din fremtid, før det på nogen måde er relevant for dig. Så du skal altså være villig til at lægge en indsats i det, og ville det, og også kunne sætte tid af til det. Dermed ikke sagt, at man skal have meget tid om ugen, men det her med bare at kunne sætte for eksempel 2 timer ind ugentligt i starten, eller hvad det nu måtte være som til en start, for lige at snuse lidt til det. Det er altså super vigtigt for at overhovedet at skulle i gang med det her. Godt.
Og derudover så dem, jeg arbejder med, jamen det er kvinder, som netop er seriøse og ambitiøse, og som virkelig ønsker den her ændring i deres liv, hvor de sætter sig selv i førersædet. Det kan både være, at de godt kunne tænke sig at blive selvstændige og arbejde fuldtid på sigt med det, men det kan også være det her med, at de rent faktisk får en hobby, hvor de gør noget kun for dem selv, og sætter sig selv i førersædet. Det vigtige er, at det er mennesker, eller kvinder typisk af dem, jeg arbejder med, som er ambitiøse og som virkelig gerne vil det her. Det går jeg meget op i, at der er et match begge veje. Det er også bare på den måde, man får mest muligt ud af det outcome-mæssigt, og det er super vigtigt også for mig. Så hvis jeg mærker for eksempel, hvis jeg har en samtale med en, og hvis jeg mærker, at det måske ikke er et match eller noget, hvor vi kan rykke sammen, jamen så siger jeg, så tager jeg heller ikke de kvinder ind. Så det er altså også vigtigt for mig, at det er kvinder, der er seriøse og ambitiøse omkring det her. Godt, og når det så er sagt, så har jeg jo haft fuld knald på, jeg ved ikke om du har lagt mærke til det på mit Instagram, men jeg har fuld knald på mine 1-til-1 klienter og udvikle materiale specifikt til dem, fordi det der er essensen ved mine forløb, det er netop det her med, at jeg kan være der 1-til-1. Så jeg vil slet ikke kunne have på mine skuldre, hvis folk ikke føler, at de har fået noget ud af at arbejde sammen med mig. Så det går jeg sindssygt meget op i. Det er ikke bare et eller andet hurtigt og dut. Nej, det er nu er det 1-til-1, og jeg går meget op i min mentees udvikling i det hele taget resultater. Så jeg har haft tal på, men jeg har begyndt at åbne lidt op for nogle gratis uformelle kaffemøder igen. Og det er virkelig uformelle kaffemøder, hvor det er, at man kan finde ud af, at først og fremmest vil du gerne starte med UGC. Hvordan kunne det give mening for dig at starte op? Altså vi taler ind i, hvad du godt kunne tænke dig, og dine mål og dine drømme, så det er sådan meget dine refleksioner, jeg hører. Og så kan vi tale derudfra, om det overhovedet giver mening for os at arbejde sammen, og hvis vi det hele taget passer sammen, om det giver mening at tage et næste skridt. Og der går jeg igen meget op i, at det er nogen, der også er et match for mig. Det er super, super vigtigt for mig, at det er nogen, jeg også kan se mig selv arbejde med. Så det er også få, jeg tager ind. Pladserne er typisk begrænset, fordi jeg gerne vil kunne være der igen fuldt ud, og jeg vil gerne føle, at jeg kan være en god mentor. Så derfor er det begrænset, og det er nogle helt uformelle kaffemøder, jeg kalder jeg dem, som det er. Så jeg håber, at selvfølgelig at du kunne være interesseret. Det er jo først til mølle, pladserne er begrænset, så jeg har åbnet op for møder i min kalender nu her, og der kan du booke det via det her link, som kommer ind her i videoen nu her, og der kan du bare klikke ind direkte og finde et tidspunkt, der måtte passe dig. Det er bare en halv time, hvor vi lige taler sammen om dine drømme og mål, og om jeg eventuelt kan hjælpe dig videre på din UGC-rejse. Så hvis du bare er lidt nysgerrig, efter du har set den her masterclass på UGC og forretningsmodellen, og hvordan du eventuelt vil kunne komme i gang, og bare have en snak med en, som har været der, hvor du har været, jamen så vil jeg anbefale dig at booke via det her link, som kommer frem, og booke den her uformelle kaffeaftale med mig. Så vil jeg i hvert fald se rigtig meget frem til at tale med dig. Men hvis du ikke er helt klar til en snak, eller hvis du bare ikke lige er interesseret i det her, så er det også helt okay. Det jeg lige vil sige til dig her også, det er, at jeg har lavet en e-bog, hvor du kan downloade første kapitel helt gratis, og det er du også velkommen til for at snuse lidt mere til det. Men det jeg helt sikkert anbefaler, hvis du meget gerne vil i gang med det her, og hvis du bare er lidt mere nysgerrig på UGC-feltet, jamen så synes jeg, at du skal booke den her samtale med mig. Så kan vi tale lidt mere om, hvordan det giver mening for dig at komme i gang, og jeg kan give dig nogle konkrete råd med på din. Og så nåede vi til vejs ende, og jeg er sindssygt glad for, at du har set med helt her til slutningen. Jeg vil bare sige tusind tak for i dag. Tak for din tid. Tak fordi du vil lytte med. Det er meget betydningsfuldt for mig, at du har vil suge til dig af den viden, jeg ligesom har tillært mig her de sidste 2 års tid som UGC Creator og UGC Mentor. Så tusind tak for din tid. Jeg er så glad for, at du vil lytte med. Og hvis du bare er, som sagt, nysgerrig på lidt mere, så skriv gerne til mig på Instagram, eller book det her online kaffemøde med mig via linket. Så ses vi i hvert fald der, og hvis ikke, så ses vi også på Instagram. Tusind tak for din tid, og have en rigtig dejlig dag. Hej!